en del. Og så tage... Behind the scenes. På et tidspunkt, så tage en tår til, ikke? Åh, det er en prop-telefon. Ej, den var godt. Tænk, hvis man måtte det med sin iPhone. Du skal ikke kigge hen og Okay, så du har snakket med mig, ligesom vi havde det jo. Ja. Altså, du skal ikke kigge kamera, det er sådan noget amatør gør, mand. Ja, hallo, taler jeg med Kurt Søgaard? Ja, hallo, it's me. Ja, hallo, taler jeg med Kurt Søgaard? Nej, det var mit for sjov. Bitch! Ja, hallo, taler jeg med Kurt Søgaard? Ja, hallo, it's me. Ja, hallo, taler jeg med Kurt Søgaard? Jeg så din annonce i Nettoavisen. Ja, det er rigtigt. Ja, du søger en massemorder. Ja, det gør jeg, ja. Ja. Er de sådan en, eller hvordan? Det var undskyld, jeg får lige en orgasme her. Nå, det skal jo også have Det der stemme, der simpelthen... Jeg så din annonce i Nettoavisen. Du søger en massemorder. Er du noget frækt, ja? Bliver de ærligt fuld? Jamen, er de ikke blevet forfulgt af politiet? Hvad sagde du? Der sker ikke noget. Nå, du er klar nu? Ja. De er hyret, men hvad tager de egentlig for den slags? De er hyret, men hvad tager de egentlig for sådan noget? Hvad meget vil de sige er en passelig sum til sådan en gangster som dig? Hvad vil de selv mene er en fortræffelig passende sum? Jeg kan ikke tage det seriøst, når du siger det sådan der. En rimelig sum, ja. Så sig det. Hvad tager de egentlig for den slags? Hyggelig præsentning, altså. Den synes jeg er så awesome. De er hyret, men... Klarer du så mye? Kan på starte sådan. De er hyret. Eller så lavere. De er hyret, men... Det var awesome. Prøv lige igen, det kunne man Det ikke var gøre. awesome. De er hyret, men hvad tager de egentlig for den slags? Ja. De er hyret. Jeg synes, vi skal... Jeg synes, vi skal fejre med en cognac. Nej. Vi kan mødes lidt på parken. Jamen, og så aftaler vi detaljerne der. Det er også standard i min propaganda. Hvad? Vi mødes ved en anden. Han bliver lige pludselig meget emotional. Den er sjov. Sender de koordinaterne til det aftalte mødested? Ja. Jeg sender koordinaterne til en hemmelig lokation, hvor vi kan... Ja, jeg sender lokationerne. Okay. Vi aftaler hvide detaljer ved en hemmelig lokation. Deal eller no deal? What? Lad os... Ja, ja. Ja, ja. Det er bare lige for at arbejde med. Lad os... Jeg har lige taget min scene her, hvor jeg drikker juice og bruger en gammel Nokia som rørpind. Nu skal vi lige så lukke døren, fordi jeg er min private del lige. Sådan der. Og du skal lige huske, Mikkel, når jeg tjekker i kufferten, man må ikke kunne se, om der er noget i kufferten. Nej.
Okay, vi kører nu. Det er jeg også. Hvad? Hvad? Ja, det tager lige nu. Silvan! What? Hvordan gik... Okay. Hvordan gik det? Nej! Du skulle spørge mig, om der er nogle problemer. Nej, jeg spurgte. Jeg får ikke. Du kører bare, når du er klar. Når jeg er klam. Ja, altså nu. Det var det. Vælg det. Politiet, der står en fremmed mand i mit badeværelse. Hvor lyste den hen før? Var det heroppe på? Ja. Okay. Du kan godt undgå ledningen, eller skal vi arrangere noget med den? Har vi noget gaffe til? Altså, jeg vil også sige, at det er hårdt at lave film, det. Det tjener ikke godt i en PT her i Danmark. Det er rigtig hårdt faktisk. Fordi man tjener ikke nok. Så jeg kan faktisk ikke leve af det. Jeg sover på gaden. Så tak fordi I så med. Like og subscribe og comment og rate og favorite. Så yes. Ja, det er magi, det er aldrig skadet.